Ja, så jeg har så fået æren af at præsentere appelsinformel, som også, eller arealformel. Og udgangspunktet for at finde et areal af trekanten, det er en halv gange højde gange grundlinje. Hvis vi ser herover i den her trekant, så er det en helt normal trekant, hvor jeg har valgt at lave en højde. Det er det tilfælde kaldt for HC. Det vi så gør for at finde sinus til A, det er, at vi siger, sinus til A er lig med HC, som er den modstående katete, divideret med B, som er hypotenusen. Dermed får vi formlen en halv gange HC gange C. Det er det samme som en halv gange B gange med C og gange med sinus til A. Det der så er med det, det er, at HC divideret med B, det er lige med sinus til A. Så vi så ser her, hvis vi så tager sinus til A gange med B, får vi vores højde HC. Så det er en generel formel, som det er derfor, at vi har fået formlerne herover, som vi så kalder for appelsinformlen. Det vil jeg så vise herover med et lille eksempel, jeg vil gøre. Det vi så siger her, det er, at hvis vi finder arealet, vi kender lille a, så det vi skal finde, det er, at vi skal finde arealet. Ja. Det vi så siger, vi bruger den her formel, eftersom det er lige præcis den vi kender, så den hedder en halv gange 3 gange 6 gange sinus til 75. Og så er det faktisk bare at taste det her ind på lommeregneren. Ja. Og taste det ind på lommeregneren, og det vil så give et areal på 8,693. Også afrundet til 8,7. Og det er der er faktisk ikke meget mere i det, end som så. Og bare gøre sådan. Ja, det er fint. Og det er hurtigt nok.